Hvorfor er det, I godt kan lide at være oppe med mormor og morfar? Fordi jeg kan godt lide at sove hos hende, og i gang med livet, jeg har hende i håret. Lever du i håret? Ja, ja. Og hvad med Louise og Rasmus? Skal I sige noget? Altså, jeg synes, det er sjovt at sove hos hende, fordi så kan man lege og sådan noget. Og så kan man spise altid æg om morgenen. Ja, det er rigtigt. Der er altid lækker morgenbrød. Det er rigtig godt. Og så får man pølser og bacon og nogle gange lavkage, fordi hvis der er nogen, der har fødselsdag. Rasmus, så lige op og sige noget til mormor på filmen. Kan du sige hej, mormor? Og så, hej mormor. Kan du sige noget mere til mormor? Hej mormor. Kan du sige tillykke med fødselsdagen? Det er det, mormor. Og du er en lille brud. Kan I gøre sådan her? Til mormor. Karoline! Karoline! Hej, hej! Hej, hej! Det bedste ved at være sammen med Momse, det er, at nu når jeg er det ældste barnebarn, så kan vi også have nogle lidt mere voksne samtaler, end når de andre børn også er der. Og det er meget sådan rart, at man sådan kommer ud med noget, og ligesom får det lettet fra hjertet. Det bedste ved Momse, det er, at hun er så sød og sjov, fordi at man kan lave en masse ting, og hun er smilende, og hun griner, og hun er frisk. Hun er sød, og hun kommer og hjælper en, hvis man har faldet og slået sig, og man græder. Og hun spørger, og man kan altid komme til hende, hvis man har nogle problemer. Det bedste ved at være sammen med Momse er, at man sådan altid bare kan være sig selv, og man bare kan slappe af, og nogle gange, når man er syg, bare kommer derhjem, så kan man bare være sådan helt sådan sig selv, og bare flade på Momses sofa, og så parkerer hun bare en. Mig og Momse, vi kan godt lide at tage ud en gang imellem sådan og snakke, sådan, i stedet for at ikke bare sidde derhjemme. Det er selvfølgelig også hyggeligt. Men så tager vi ud på caféer og sidder og hyggesnakker til en kop kaffe eller noget kakao. Og sådan, ja, det er meget hyggeligt. Altså, Momse har en ret stor rolle i vores familie. Altså, man kan sige, at Momse, hun er den fjollede, og altså, Momse, hun er mange ting. Hun er super sjov og sød, men altså, Men er det vigtigste, så er hun også den, der ligesom holder sammen på vores familie. Sørger for, at der er de her arrangementer. Hun har en utrolig stor rolle i vores familie. altså, man kan sige, at hun er sådan lidt hjernen bag, fordi det er mormor, der altid sætter op. Og hjertet. Ja, både hjernen og hjertet, og man kan sige, når vi skal på ferie eller noget, så er det altså mormor, der lige har researchet lidt for os andre, og de tjekker, hvilket hotel vi skal på og sådan nogle ting. Så uden mormor og uden hendes rolle, så ved jeg ikke. Så vil vores familie være helt fortabt. Hvis jeg skulle beskrive vores forhold, ville det være sjovt og hyggeligt. Vi snakker om en masse ting, blandt andet, at når jeg kommer, så siger bedste Momse, og hun siger bedste Karoline. Mormor er sød, rar og hjælpsom. Hun er meget utålmodig, altså hun er virkelig utålmodig, altså når man er ude sammen med hende, og tjenerne ikke er hurtigt nok eller et eller andet. Hun er meget utålmodig, og hun er meget forvirret, vil jeg sige. Det er nok der, jeg har det fra. Hun er, altså, der er nogle ting, hun har helt styr på og så videre, men nogle gange så kan man godt se, at hun er ved at blive lidt gammel. Og den tredje ting er nok, at hun er meget sådan omsorgsfuld. Hun er meget tænker på os børn og hele tiden forsørger os. Hvis jeg skulle beskrive Momse med 3 ord, så ville det være fjollet / barnlig. På den gode måde selvfølgelig. Og ungesindet, fordi hun er meget sådan med på beatet med de unge. Og klodset, og jeg vil nok også sige det der, hvor jeg har min klodshed fra. Nu er det jo Momse, vi snakker om. Momse, hun er altid så lækker, og hun har det nye tøj, men den måde, hun holder sig i form på, det er ved... Ja. Momse holder sig simpelthen i form på mange måder. Altså, Momse går til alt muligt. Altså, jeg ved ikke hvad. Mærkelige ting. Bold. Pilates. Pilates. Momse, hun er ikke... Nu prøver du noget nyt. Cykelklubber. Altså, man skulle tro, at når man gik på pension, man så bare lå dasen derhjemme. Men det er op klokken 8, så der er morgenmad, der er mad, og der er alt muligt bingo bango, og jeg ved ikke hvad. Og udover det, så har Momse også en hel del klubber, hun skal holde styr på. Ja, altså, det er helt vildt bogklub, og jeg ved ikke hvad. Men nu er det også sådan,
at uanset hvad, så ser Momse godt ud. Uanset hvilken alder hun har. Og man skulle tro, hun var en i starten af 60'erne, fordi 70 år, det kan man sgu ikke se, du gamle. Hvis jeg skulle beskrive Momse med 3 ord, ville det være frisk, super sød og rigtig sjov. Vi kan blive lidt også, men alligevel, så er det, jeg holder stadig mormor, og når vi spiller partner, så kan vi lave altid sjov med hinanden, og det synes jeg også selv er sjovt. Altså, jeg har mange minder med Momse, og sammen med Lisa og Rasmus og Karoline. Men for eksempel et godt minde kunne være, når vi var på skiferie sammen med Sverige, så er det meget hyggeligt at stå på ski med Momse, fordi at det er ikke alle, der er 70, der kan stå på ski. Men selvom nogle gange jeg er lidt bange for, at hun falder, fordi det kan jeg ikke lide, så er det stadigvæk meget hyggeligt at spille og sådan. Mig og Momses forhold er rigtig useriøst. Vi fjoller hele tiden, og det er super skønt, at hun ikke er en af de der kedelige, sure bibliotekarer. Når man bliver lidt ældre, så bliver man også lidt mere muggen. Men Momse, hun er altid sådan mega sjov, så jeg hygger mig i hendes selskab, og vores forhold er bare mega fjollet. Hvad synes du om at være nede hos mor og morfar i børnehave? Jeg elsker at være i børnehave. Ja, det gør jeg, fordi jeg elsker at løbe rundt i haven. Og jeg ejer jo det hele hos mormor og morfar. Ja, og så får jeg godbidder. Ja, og jeg ligger og sover middagslur med morfar. Ja. Og så er jeg ude og gå ture. Mange flere, end når jeg er derhjemme. Mange flere. Ja, og mormor hun forkæler mig med kys og kram hele tiden. Det er mormor bare den bedste. Det er bare helt fantastisk. At den dejligste kvinde. En kugleskør, og jeg elsker det. 3. Hej mormor, og tusind gange tillykke med de 70 års. Vi håber, du nød den her video, som vi har lavet til dig. Så der er ikke andet end at sige end, Vi elsker Dig. Mormor! Hej!